Jeg hjælper andre mennesker med at finde deres stemme. Jeg hjælper mennesker med at gøre den bedre. Jeg kan lære dig at synge, og samtidig have det sjovt undervejs. Og det er jo en proces, hvor man arbejder med sin personlighed, fordi stemmen er jo også personlighed. Og du arbejder med det levende, du arbejder med kroppen, og du arbejder med vejrtrækning. Du arbejder selvfølgelig en hel masse med klang og sangteknik, men det er også rigtig meget den proces, det er at blive venner med din stemme og være til stede og ture komme ud med det, der er. Kom ned og få en prøvetime i Skolegade. Det dernede, jeg underviser, det er foran Aarhus Teater, og nede ved Stortorv, der er et rigtig, rigtig hyggeligt og stemningsfuldt lokale, hvor der virkelig er plads til stemmen og højt til luftet.